Okay, så her har jeg bygget en AI, som I kan se. Den er meget sej. Jeg har brugt et øje, der bevæger sig og virker rigtigt som et rigtigt øje. Jeg har bare fundet en YouTube tutorial. Og som I kan se, hedder den Laura AI. Den er meget sej. 1, 2, 3, 4. Lidt futuristisk. Og så her har vi et armor set, bare fordi det ser sejt ud. Og så har vi en note her med created, teached, transported, founder. Yeah, pretty cool. Så går vi herind, du ved, vi har siden her. Så her, der er bagsiden. Så meningen der er, at det her, det skal være en base til en server, som jeg har med mine venner. Så man kan gå op her, og så går man bare ind her, og så kan der være et interiør herinde. Jeg kan se, hvordan oil fungerer. Det her, det er til øjenvipperne. Så hver gang den gør det her, så aktiverer den dem der trapdoors. Og de her, de gør egentlig, og så prøv at se her. Så det er en dobbeltpisten, som virker. Ja, det er ret fedt. Og så har vi en masse lys rundt omkring, for at gøre det endnu sejere. Så ja, jeg er ret glad for den her. Jeg synes, det er nogle flotte farver. Og jeg tænker, at jeg egentlig bare skal have noget, som den kan stå på. Lidt ligesom de der rumskibe når de skal til månen, og der er en rumraket, så bliver de transporteret ud på sådan en stor platform med larvefødder. Så min plan er, at den skal stå på sådan en.